Velkommen til Amager Tandlægehus. Vi laver alt fra de almindelige undersøgelser og så til de alvorlige ting, hvor vi bliver nødt til at se patienten en gang hver 14. dag. Det, der er grundlaget for behandling i det daglige, det er, at klinikassistenter, tandplejere og tandlæger sammen sørger for at give patienten en god oplevelse. Vi har gået meget op i at vælge nogle farver og noget belysning, som gør det behageligt at være her. Klinikkerne er ens opbygget, så der ikke er så stor forskel for de enkelte behandlere. Hele klinikken er fuldt digitaliseret, og det gør det nemmere at arbejde i og med, at du har alle klinikker, har alle data præsent. Vi søger hele tiden den nyeste viden og den nyeste apparatur, dels til at diagnostisere, dels til at behandle selv de mest alvorlige lidelser. De rigtig gode oplevelser, det er jo, når patienter kommer ind og har været væk fra tandlægebehandlingen i mange år, og nogle af dem kommer med så løse tænder, at ingen kan reddes. Så viser det sig, enten kan vi redde en hel del af dem, eller også kan vi supplere med implantater og derved skabe et godt bid igen. Og det er jo de patienter, der er allergladest.